Goddag, jeg hedder Valit Hos. Hej, velkommen til. Jeg jogger lige morgen. Hej, velkommen til. Jeg kommer fra Hjalse af, og vi er i gang med et projekt om Vollsmose. Og jeg vil gerne stille jer nogle spørgsmål. Det første lyder, hvad er Vollsmose? Vollsmose det er en forstad med mange indvandrere og udlændinge. Så vi kalder Vollsmose en ghetto. Hvorfor er der uroligheder i Vollsmose? Der er nogle få mennesker. Lars. Gønne. Det er fordi, der er nogle få utilpassede unge i Vollsmose, som ødelægger for resten af Vollsmose ved at lave ballade, stjæle biler og brandbygninger. Lidt af hvad det kan være en af grunden til. Og hvorfor bor der så mange udlændinge i Vollsmose? Det er fordi, at mange udlændinge har en tendens til at være i flok, eller bare komme i Vollsmose, fordi der er mange udlændinge i forvejen, og de føler sig trygge, og så er det til at deres egen kultur og tradition, så de har bedre sammenhold. Det er derfor, folk skal godt lide at flytte hertil. Hvad kan man gøre for at formindske kriminaliteten i Vollsmose? Det kan man ved at skabe nogle nye aktiviteter, hvor unge kan gå til nogle sport. For eksempel boksning, hvor unge kan få deres aggression gennem deres sport, og så gennem kampe. Eller noget som ligesom fodbold, noget sport, eller andre fritidsaktiviteter, som klubber, hvor de kan være sammen og bygge deres sammenhold ved at tale sammen, spille nogle spil. Og hvad kan beboerne gøre for at få en bedre orden i Vollsmose? Vi kan begynde med, at forældrene kan holde øje med deres børn, så de ved, hvor de har børnene henne, og så de kan sætte dem for eksempel sådan nogle fritidsaktiviteter, hvor de kan dyrke deres interesser. Okay, og er det rimeligt, at folk fra Vollsmose har så svært ved at finde job? Nej, men det er forståeligt nok, fordi at medierne sætter Vollsmose allerede et dårligt lys, fordi der er mange udlændinge, der, som sagt, som jeg besvarede før, at de laver ballade. Men så er det kun få stykker, der gør det. Men resten af Vollsmose, det er nogle velfungerende mennesker. Og er det rimeligt, at folk herovre har et dårligt ry? Nej, det er det ikke. Men det er igen forståeligt nok. Det er på grund af medierne, sætter Vollsmose et dårligt lys, hvor de laver kriminalitet. Så de gør det bare, de generaliserer det bare. Så sådan bare alle unge laver kriminalitet, men hun faktisk kun få. Men det fortæller ikke alt det gode i Vollsmose, hvad man kan lave for eksempel. De har jo bygget nogle nye, for eksempel rollemodeller, som hedder Ung til Ung, hvor der er nogle unge, som hjælper andre unge med deres problemer. Men det taler vi ikke om i medierne. De kan bedre lige at tage de der bladmærker. Okay, og hvordan kan det være, at medierne, de godt kan lide det altså? Hvad er deres mening med det, at sætte Vollsmose i et negativt lys? Det er fordi, de kan se underholdning i det. Det er fordi, det er meget underholdning i det. Man gider ikke se en eller anden Mohammed, der for eksempel, der er færdig med sin uddannelse og starter noget nyt op. Det gider man høre om. Men jeg gider ikke høre om de der succeshistorier fra Vollsmose. Jeg vil hellere se det negative. Det er mere godt i. Synes I, det er rimeligt? Ja eller nej? Synes I, det er rimeligt, at medierne sætter Vollsmose i et negativt lys? Nej, det synes jeg ikke. Det er slet ikke rimeligt. Tusind tak for det, jeg er kommet. Mustafa og Valit. Du er klippet.